tale, Elsebeth. Det er efterhånden lang tid siden, jeg har holdt taler. Ja, det her corona og så videre, så vi er kommet helt ud af trit med det. Men sådan skal det ikke være, så det skal vi gøre noget ved. Og det gør du med 40-års jubilæum her og sætter en reception op. Det er rigtig flot. Så, og det er noget helt særligt, når man har 40-års jubilæum. Det er der slet ingen tvivl om. Så er I nogenlunde samme firma. Altså, jeg er jo selvfølgelig i samme firma, ellers er det ikke 40-års jubilæum, men det har skiftet navn et par gange og så videre. Så et lille ord skal du have med på vejen her. 40 år. Og så tænker man uvilkårligt, det er der måske i hvert fald nogle stykker her, der gør, at det er bare fordi, man ikke kan finde ud af at komme videre. Eller hvad. Ja, måske er det også fordi, det er hyggeligt at være herude sammen med Finn. Eller, jeg ved det ikke, det er bare praktisk, at man kan køre sammen. Jeg tvivler dog på, at det er det, der er årsagen med nu. Det jeg kender til dig og sådan noget, fordi du er ikke bleg for at prøve nye ting. Faktisk er det noget af det, jeg værdsætter ved dig. Netop dit gå på mod, det at du har lyst til at gøre tingene, og du også det med at gøre og prøve noget nyt. Du er heller ikke bleg for at udlevere af din viden, din erfaring, og motivere og drive andre til også at prøve noget nyt. Du er glad for også at kunne dele ud af den her, af alt det her, og det er meget værdsat. Så du er nem at, jeg havde nær sagt, flytte rundt på og så videre. Så, og det skal ikke misforstås, så det er jo rent fagligt. Der er ikke nogen opgaver, du er bange for. Om end måske nogen, du synes, der er mere spændende end andre, selvfølgelig. Det vil der altid være, men du tager villigt fat. Du kommer til at sat til og hjælper der, hvor du kan. Og er der ny i nærheden, så som sagt, så er du meget glad for at være med til at dele ud af din viden. Det er et kæmpe plus, noget der er værdsat. Vi to, vi har jo haft mange snakke, selvom det kun er en godt 6 års tid, vi har arbejdet sammen. Og jeg værdsætter meget, at du har en mening om tingene. Det ved du. Ja. Også selvom vi får skubbet lidt til hinanden i ny og næ og så videre. Og måske så skubber du også til mig i en gang imellem med, Jesper, vi burde også få gjort det, og vi burde få gjort det og sådan nogle ting. Og så bliver jeg lidt irriteret, fordi du skubber til min dårlige samvittighed. Men generelt set, så er problemet jo for mit vedkommende, at jeg oftest er enig med dig. så det er godt nok ærgerligt. Jeg har været og er meget glad for at arbejde sammen med dig og for det, du repræsenterer. For udover netop det nævnte med din indsats og din villighed til at lære fra dig, så er ord som grundighed, kvalitet, loyalitet, dygtighed og omsorgsfuldhed. Det er nogle af de ord, som jeg blandt andet vil kunne sætte på dig og relatere til dig. Så det er rigtig flot. En klog mand sagde engang, at verden består af villige mennesker. Nogle er villige til at arbejde, andre villige til at lade dem. Ja. Så og der er der nok ingen tvivl om, hvilken gruppe du hører til. Det er den første, dem der er villige til at arbejde. Det er rigtig flot. Et lille eksempel, det var under corona, da jeg skulle bygge et coronaskur i mit sommerhus, som ligger i Odsherred, og Odsherred er jo på vej op mod jeres sommerhus, jeres lille afkoblingsdomicil. Så var du også villig til at hjælpe her. Så der kom vi til at tale om det at lægge tagpap og typisk Elsebeth. Jamen jeg har noget materiale, du kan låne her, og nogle ting og nogle redskaber, som du kan låne, hvis det er. Og faktisk så har jeg prøvet at lægge tagpap på, så du skal bare sige til, så skal jeg nok, jeg hjælper gerne. Og det er bare... og så var det et nemt eksempel at finde, men det er bare typisk for dig at være på den her måde. Så du kan og gør netop alt det, du har lyst til, og du har en enorm energi. Og det ser man også i dine kreative og alsidige interesser uden for arbejdspladsen. Så det er rigtig fint. Jeg vil derfor gerne personligt og for DXC ønske dig tillykke med de 40 år. Og glæde mig til det fortsatte samarbejde i mange år frem, forhåbentlig. Og så vil jeg ønske dig og Finn og familie alt det bedste fremover. Og tak dig for den her indsats, som du har gjort indtil nu. Og så ønsker jeg alle mulige spændende oplevelser fremover. Så stort tillykke herfra. Og så har jeg fået lidt hjælp fra familien.
Det er lige at hjælpe os alle sammen videre til den næste ting. Ja, det var jo flotte ord fra chefen. Der er sikkert rigtig mange her, der er imponeret over, at du har været her i 40 år. Det er jeg ikke. Og det er ikke kun fordi, jeg nærmer mig et andet rundt jubilæum. Jeg vil sige, at med det energiniveau, du lægger for dagen, så har du ikke 40 års jubilæum i dag. Så skal vi i hvert fald gang med 2. Og så kan det godt være, at den rekord kommer jeg ikke til at stå. Det eneste, jeg kan være ked af i dag, det er, at jeg faktisk kun har haft mulighed for at arbejde sammen med dig i, jeg tror det er 8 år snart. Jeg tror, det var 16, jeg fik dig inde i Gamle Slut. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, det var august 16. Det kan ærge mig simpelthen så meget. Til gengæld kan jeg så sige, hvis det er en trøst for Jesper eller andre, nu ved jeg ikke masser, at så længe jeg kan arbejde sammen med Elsebeth, så forlader jeg ikke skolen. Det er det, der gør det hele værd. Altså, vi har et samarbejde 24/7, som jeg på ingen vis nogensinde kunne finde på at forlade. Så Elsebeth, tak for dig. Og alt det, du står for. Vi fortsætter bare, gør vi ikke? Jo. Ja, så skal alle de andre undre sig, når vi gør det. Ja. Skål og tillykke. Tak. Skål. Tillykke. Blev hun sur? Det må du vide, Finn. Det var en lang udgave. Tværtimod, fordi der er godt nok mange tanker, der går gennem hovedet, når man nærmer sig sit 40-års jubilæum, så jeg har lige skrevet lidt støtteting her. I dag, der har jeg modtaget en pdf. Den har jeg fået fra DXC. De har også en flag op, men det er så det. Så i dag så får I sådan et lidt, det ser da meget fint ud, men et lidt kedeligt traktement. Der er paptallerkener og plastikglas og papkrus og sådan noget, fordi glassene er mine egne. Da jeg sidste gang havde jubilæum, mit 25-års jubilæum, der havde vi sådan nogle vidunder af sekretærer, som klarede det hele. Alt det praktiske. De lavede opslag, så hele huset blev inviteret. Så alle vidste, hvad der skete. Jeg har allerede i dag mødt nogen, som jeg desværre ikke har fået inviteret, og der skal nok være flere rundt omkring, som mangler. Det er jo smadret ærgerligt, men det er sådan, det er. Dengang, der pyntede kolleger op over det hele. Nete og Kasper, tror jeg, har sat fine flag op på min plads. Men dengang var det jo flag og balloner og alt muligt over det hele, og folk havde stormet rundt. Men dengang havde man også fri, når man havde jubilæum. Så man kom jo anstigende som en anden lille dronning der lige før, og så havde alle de andre stormet rundt. I dag det var jeg jo finde om papirerne, der har stormet rundt. Firmaet gav en reception, som var drikkevarer, en buffet med ens livretter, plus, og det skulle der i hvert fald altid være birkerød, cocktailpølser i sø. I store mængder. Og hvis ikke der var det, så faldt verden fra hinanden. Og man fik også en gave af firmaet på dagen, plus en ekstra månedsløn. Så på den led er det jo gået lidt tilbage. Nu gør du rigtig mange misundelige. Ja, for jeg fik jo faktisk en månedsløn, da jeg havde 25 års jubilæum. Men sådan er det, når man er startet tidligt nok, ikke? Nej, jeg fik ikke middag med chefen, fordi der var et eller andet i vejen til chefen ikke kunne. Så i stedet for, og det var mega hyggeligt, så fik jeg lov til at invitere projektet. Personalet i kantinen lavede en 3-retters middag med fint foldet servietter og hele balladen, og så sad hele projektet der og midt i kantinen, det er simpelthen dækket bord midt i kantinen, og hyggede os hele aftenen og snakkede gamle dage og sådan noget, så det var... Og chefen var der ikke, men det var han ked af. Sagde han det i hvert fald. Nå, men alt det her, det startede jo faktisk tilbage i december 83, hvor jeg var ved den afsluttende opgave og begyndte eksamensforberedelser og alt sådan noget på EDB-skolen. Men jeg skulle lige nå at skrive en ansøgning, fordi den til datacentralen, den skulle man skrive, fordi det var der, man ligesom fuldendte sin uddannelse. Så et par år på datacentralen, det skulle man ligesom forbi, inden man skulle videre ud i verden, ikke? Så jeg skrev en ansøgning, og
et par dage efter, jeg havde været til den sidste eksamen, blev jeg kaldt til samtale. Fredag den 27. i første. Med start tirsdag den første. Nej, første i anden. Så det var sådan lidt, helt i Birkerød, jeg boede i Næstved, ikke? Jeg startede så heldigvis med 2,5 uges kursus med alt det grundlæggende, fordi det gjorde man jo dengang. Det er der rigtig mange her, der måske godt kunne tænke sig. Og mens jeg var der, på det der kursus, hvor der var jo lidt nemmere at komme til Valby fra Næstved end til Birkerød, så fik jeg lejet et værelse for 2,5 til 3 timers transport hver vej, hver dag. Det kunne jeg ikke lige overskue. Vi var 40 på holdet. Jeg startede sammen med Liselotte Svane. Og i dag er vi 3 tilbage. Hanne Brogaard og Annette Palm, som også er jubilæum i dag. Og planen den var jo som sagt bare et par år på DXC, men jeg blev hængende. Det var spændende, og der var rigeligt at lave. Da jeg startede, der var der 1 dum terminal per medarbejder. Og det var virkelig flot. Nogle år før var man gået væk fra hulkort, og det var på det tidspunkt, at der kom 1 dum terminal per kontor. Og der var også en terminal til mig, selvom jeg var ung og nystartet, og det var det nogle af de gamle, der var faktisk pænt forarvet over. For sådan en ung, grøn nok-sagt, og så sin egen terminal. Altså, nu står verden bare ikke længere. Men sådan var det. Og ellers så havde vi jo papir i endeløse baner. Vi havde, altså virkelig endeløse. Vi havde print af alt blev printet. Programmer, lister, årsopgørelser, forskudsopgørelser, you name it, you got it. Og der var fortrykte blanketter til alting. Til flows, til filoversigter, til testoversigter, til kodeark havde vi også. Al vores kode, inden man skrev det pænt ind, det blev skrevet, ikke altid, man lærte jo at bruge de der terminaler, ikke? Men man skrev det i hånden i sådan en kodeark, hvor der var et felt per tegn, og de var 80 lange, fordi sådan skulle det være. Det er det stadig, men dengang kunne du ikke sådan komme rigtigt, det kan man heller ikke huske, hvis man havde lavet det andet sæt ordentligt, fordi der var de der 80 små huller på et papir, og så skrev man der, ikke? Og vi havde en helt blanketafdeling til at styre alt det her. Det var al dokumentationen blev skrevet i hånden og givet videre til sekretæren, som så på maskine tastede ind. Hvis der skulle være kopier, så var det med gennemslag. Og det hele det blev selvfølgelig fysisk sat i mapper i mange reoler og store lager nede i kælderen og alt muligt. Og fordi vi jo skulle håndtere alt det der print, så var der også omdeling af papir 3-4 gange om dagen, hvor man simpelthen, hvis man havde skrevet det rigtige værelsesnummer i hvert fald, fik afleveret alt det der, man nu skulle kigge i. Vi havde også stålskabe alle vegne med hængemapper til at ordne alt det her papir. Så det var meget fornemt. Og så var der nogen, som nærmede sig lidt det papirløse samfund, kan man sige. Men der var også andre, som bogstaveligt talt havde de her papirstakke altså så højt de nu kunne være, indtil der var far for, at de væltede. Så sådan var det. Okay. Jeg tænker noget mere på Peter Sommer, som faktisk også var et unikum, fordi han havde flere stakke i den her højde, og hvis man spurgte ham om et eller andet, sagde han, hvornår var det nu cirka, det var sådan noget, og så gik han lige hen, og så pillede han de papirer ud, hvad han skulle bruge i en af de der stakke, han havde. Det var fantastisk. Ja. Han havde fået også, og det var med ærefrygt, vi deltog i det, han havde 15 års jubilæum, et af de første år, jeg var der. Og det der med, at nogen overhovedet havde arbejdet i 15 år. Altså, han var jo startet med at arbejde, før jeg startede i skole. Altså, det var... Og nu er der nogle af de unge mennesker her, hvor man kan sige, jamen, de var ikke født, da jeg startede med at arbejde. Det er noget værre, ikke? Vi lavede også skrivebordstest, og når vi debuggede, det kaldte vi det ikke dengang, men det var det, vi gjorde, så tog man et af de der printede programmer, helst det rigtige, og så noterede man alle relevante værdier ud fra felterne og prøvede på den måde at huske, hvad stod der hvor og sådan noget. Ja, det var lidt tidsskrevet. Det kan I da også huske. Ja. Vi havde, det var jo virkelig, hvor jeg startede, og det var vel det samme her. Vi havde 1- eller 2-mandskontor. Så det der med at holde møde, det var nemt, fordi en af dem, der skulle være med, der satte man sig bare der. Der var altid mødebord og stole, og der var alt, hvad man skulle bruge.
Man måtte ryge på kontorerne. Og det gjorde man. Der var øl til frokost i kantinen, og det ikke alle, men mange drak øl. Og der var altid fredagsøl. Og så er det der... Godt, Nina. Begrebet med at arbejde hjemmefra, det fandtes jo simpelthen ikke. Fordi man var jo på arbejde, når man var på arbejde. Det gjorde meget godt. Så var der mange fester. Jeg husker det i hvert fald, som om der var mange fester. Altså, der har været mange fester gennem årene, men jeg synes faktisk, der var ret mange fester i starten, og det var mega fedt. Og den 17. december 1984, der holdt Datacentralen 25 års jubilæum med en kæmpe fest, og jeg tror, var det i Bella Center, eller hvor var det? Det må være nogen, ja. Med alt betalt og orkester og alt muligt. Så det var tider. Så kom jeg også til at tænke på, hvor mange af jer, der i dag kunne tænke jer at leve uden cut-paste, klippe-klister, hvad vi nu kalder det. Det tror jeg ikke, der er mange, der kunne. Nogle af jer har selvfølgelig prøvet at leve uden det. Men det kom faktisk først med PC'erne i starten af 90'erne. Så i alle de der år, indtil det var muligt, så skrev man alt. Som i alt. Man lærte selvfølgelig linjekommandoer, hvor man kunne repeate linjer og indsøge det med forskellige tegn og gerninger og sådan noget. Men dybest set, så skrev man alt. Det tog jo tid, men man vidste jo ikke bedre, så det gjorde vi jo. Og i overgangsfasen, indtil man begyndte at dokumentere online, som vi jo gør i dag, så blev alle klader stadigvæk skrevet i hånden. Altså det var ikke sådan, at man skrev den på sin dumme terminal, og så printede det ud af gassekretæren. Nej, det skrev man i hånden, og gik ind og lagde det, og så skrev hun det ind og satte det i en rigtig mappe. Og de der PC'er, de fyldte jo. Der var ikke nogen fladskærm. Altså sådan en skærm, den fyldte en halv gange eller noget af den stil, ikke? Så det krævede et dybt skrivebord, og så var de jo stationære. Og det var det jo også de første PC'er, vi fik. Slut 90'erne, tror jeg, vi alle sammen fik en PC med hjem. Ved et stort arrangement herinde om sommeren på plænen, og det var slæbte rundt på de der kasser. Men vi kunne ikke arbejde på dem hjemmefra. Vi fik nogle CPT'er med, så man kunne øve sig i værktøjet. Så jeg kan ikke huske, hvor mange år der gik, før man kunne arbejde hjemmefra. Og der var selvfølgelig nogen, der kunne før end andre. Det kom an på, om man havde et modem, så man kunne koble op og hvad der nu skulle til. Ikke? Men det tog lang tid, før vi alle sammen kunne i hvert fald. Ja, så nåede vi til 96. Der blev DC, Datacentralen, til CSC. Jeg var på barsel med Nina her. Finn ringede hjem og sagde, nu bliver vi solgt til et amerikansk firma. Og så sagde min første tanke var, så siger jeg op. Jeg skal ikke være et amerikansk firma. Overhovedet ikke. Min næste tanke var så, nej, jeg siger ikke op. Fordi så er det amerikanere og inder og hvad ved jeg, som skal forvalte vores CPR, vores skat, vores politi, vores alt muligt. Så er det alligevel bedre, at jeg bliver. Og så er det nogle danskere, der har fingrene nede i det. Velvidende, at det amerikanerne ville vide. Det vidste de jo nok alligevel, ikke? Men jeg blev. Jeg skal lige have noget at drikke. Ja, det. Skål. Jeg tager lige lidt vand. Ja. En mellemtid. I 2009, der flyttede vi fra dejlig Birkerød hertil. Hele firmaet blev lagt sammen. Der kom også folk, der havde siddet i Tostrup. Og det var en stor omvæltning. Det var storrum. Der var lang transporttid. Der var mange mennesker, man ikke kendte. Det var faktisk rimelig akavet at starte herinde, fordi dem, der var herinde i forvejen, havde jo egentlig heller ikke ønsket at blive involveret af en hel masse mennesker. Så der var et stykke tid, hvor det var akavet, synes jeg i hvert fald. Selv sådan ting som at mødes på trappen var akavet. Fordi i Birkerød, der gik man ligesom højere om hinanden. Derinde, der gik man venstre om hinanden. Så når man mødte på trappen, så stod man derovre for hinanden. Ja. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad man gør i dag, men jeg tror faktisk, at vi går højere om nu. Ja. Og jeg synes i lang tid, det var helt vildt mærkeligt, men det var sådan, det var. Nå, men vi vendede os jo til det, og vi lærte at høste fordelene ved at sige, at jeg sidder i et storrumskontor. Og da så corona kom i 2020, så ændrede det jo fuldstændig vores arbejdsform. Så jeg synes jo så, altså vi gør jo, hvad vi kan, men det blev jo svært at vedligeholde et netværk. Det blev jo svært især for nytilkommende
at få et netværk. Al den der lim, der holdt os sammen med, nogen havde fået hund, nogen havde mistet en kat, nogen havde fået børnebørn, hvad der nu skete, eller børn, eller, altså alle de der ting, hvor vi før ligesom vidste det alle sammen om hinanden, det ved man ikke ret tit mere. Så, ja. Det er også svært at vide, hvordan kollegerne har det, og kollegerne er for mig den vigtigste grund til at blive jobbet. Og jeg har jo har rigtig mange dejlige kolleger, og har haft virkelig mange. Ikke? Så. Men lige inden vi tog til Valby, der havde jeg så mit 25-års jubilæum med alle de der dejlige goder. Og der regnede jeg efter og fandt ud af, at jeg faktisk havde arbejdet tæt sammen med lige omkring 75 personer. Altså helt tæt sammen. Og jo kendte virkelig mange flere. Jeg kendte for eksempel alle de 250, der var i Birkerød. Jeg kendte nogle stykker af dem, der var på Hammerbakken, vores driftfunktion. Det var ikke sådan, at jeg snakkede dagligt med alle selvfølgelig, men man hilste på hinanden, og jeg vidste, hvem alle var. Jeg ved, at nogen, som havde været på det samme projekt altid, og var mere introvert end jeg er, de kendte måske kun dem, de arbejdede sammen med, men jeg kendte alle i huset, og det havde jeg det fint med. Jeg har så også altid, i hvert fald på det tidspunkt, og egentlig langt hen ad vejen, altid været den yngste på projektet. Og det er jeg jo stadigvæk. For det ene af dem. Dengang, der overvejede jeg, eller sagde det i talen også, at nu havde jeg jo 25-års jubilæum, men egentlig, så kunne det da godt være, at jeg kunne nå 50-års jubilæum også. Ja. Og det er stadigvæk muligt, også fordi nu min pensionsalder hedder lige nu 67, men man ved jo aldrig, hvad der sker. Så det der egentlig, det dengang var et joke, det er måske tættere på, end jeg havde forestillet mig dengang. Ja, og lige nu, der ved jeg simpelthen ikke, hvor mange jeg arbejder tæt sammen med. Jeg talte sådan lige løsligt i går, og det er i hvert fald et langt stykke over 100. Og så har jeg jo på ingen måde styr på, hvor mange kolleger jeg gennem årene har kendt mere eller mindre godt, men det er virkelig mange. Og det skyldes jo også, at der faktisk efterhånden er rigtig stor udskiftning. Det oplever vi meget de her år. Der er folk, der går på pension, og vi mander op og alt sådan noget. Og sådan var det jo ikke rigtig før. Altså der var udskiftning, ja, men der var ikke den massive udskiftning, som jeg oplever nu. Så lige nu synes jeg, det går virkelig hurtigt. Så har jeg også tænkt, at det har ikke så meget med jubilæet at gøre alligevel, men fra man er cirka 60 år, og jeg er jo cirka 60 år, så synes jeg faktisk, man har pligt til at begynde at arbejde på at være undværlig. Og give sine nu 40 års erfaring videre. Og så tænkte jeg også, hvor er det dog egentlig ærgerligt, at man ikke lige kunne starte med 10 år, altså have lidt mere erfaring, når man starter. Fordi når man så har været her 40 år, og jeg ved godt, du siger, at jeg skal være her længe, men det lader jo alligevel mod enden. Så det er jo egentlig en spild af en masse erfaring. Altså nu har vi lige ikke så lang tid sagt farvel til Sten, som står lige derovre, og vi mangler stadig hans erfaring på VVS. Så det er egentlig lidt ærgerligt, at man ikke lige kan svitse det, men det kan man jo ikke. Men du må jo overlevere til Nette. Det kan godt være, at det bliver sådan. Ja, nu er jeg nået til sidste side. Og når man sådan ser tilbage på de her 40 år, så er det jo ikke alt, der er rosenrødt. Sådan er livet jo. Men der er også det gode ved det, at man lærer sig selv og andre at kende i kriser og konflikter. Og det er jo så med til at forme os alle sammen på godt og ondt til de mennesker, vi er. Og det ender jo som regel rimelig godt. Så kan jeg også sige, at det har været 40 gode og spændende år med en rivende udvikling. Jeg kan jo ikke fortælle det hele, men jeg synes faktisk, det er gået stærkt. Man lærer hele tiden nyt, stort set alle dage. Jeg har aldrig kedet mig, stort set. Det er i hvert fald, jeg tror, det kan tælles på en hånd. Og hvis man begynder at synes, at noget var sådan lidt vanemæssigt sådan noget, så kan man jo flytte sig, så kan man jo finde et andet projekt, hvor alting er spritny, og hvor man kan være overfor. Jeg har i tidens løb været på 3 store projekter. Et lille, og så har jeg været udelånt flere gange i huset, og så var jeg 9 måneder i Danske Bank. Så selvom jeg egentlig synes, jeg har siddet nogenlunde det samme sted, så har jeg jo alligevel flyttet mig lidt, og det er også det, der gør, at jeg så har arbejdet sammen med rigtig mange. Ikke? Jeg har haft og slidt på 9 chefer. Og en gang... Hvad siger du? Ingen kommentarer. Nej, jeg slider på dem, eller med den bedste mening.
Og en gang, hvor det var da jeg havde været på barsel med Sofie, og hvor jeg skulle placeres i et projekt, så blev der faktisk raflet om Annette Folm og mig, hvor vi skulle være henne. Det har vi hørt. Jeg tror egentlig mere historien var, at det ene projekt ville ikke have Annette, så der kom jeg hen. Så, ja. Men jeg tror så ikke, at Annette var ked af at komme på det projekt, hun kom. Så vil jeg også sige, at jeg bliver aldrig træt af, tror jeg, som I aldrig, af at lægge det her puslespil, vores opgave er. Altså puslespil med 1000 brikker. Gå hjem og læg jer. Altså vi har simpelthen så mange brikker her, før det hele spiller sammen. Og hvis vi mangler nogen, så går vi på skattejagt. Og jeg elsker også at gå på skattejagt. Og hvis det går helt galt, så leder vi efter en lille bitte nål i en meget stor høstak. Og det synes jeg også er spændende. Så tusind tak til alle sammen for at være her og for at være en del af mit arbejdsliv. Og så vil jeg lige sige, der er flere, der har spurgt mig om den der fortjenstmedalje. Jeg har ikke nogen fortjenstmedalje, og det er okay. Men det her smykke, som jeg er på her, det er min medalje. Det fik jeg i gave, da jeg havde 25 års jubilæum. I tror det nok ikke, men for nogle år siden, der har jeg faktisk været på et silence retreat, hvor man startede med at høre noget om, hvordan man ledes, og så skulle man ingenting sige og ikke have sin mobil på sig i 3 døgn. Og det kunne jeg. Det kræver også. Det var fandme dejligt. Altså, der var ikke. Det er rigtigt. Og du har nok brugt din sejle. Ja, jamen, det har jeg. Ah, ja.